Hej guys, velkommen til den her video. Vi skal til Autoshow 2024, og i den her video, der kan du faktisk vinde 2 billetter, hvis du meget hurtigt, kort tid efter den her video, den kommer ud. Vi har selvfølgelig Audi R8 med til Autoshow, som vi har haft de andre år. I år er det jo EU Rally 2024 spec. Vi har Supra bag, den har desværre ikke med i år. Jeg ved godt, der er mange, der spurgte om, men det bliver ikke i år. Vi har nogle sponsorer med, og vi har merchandise. Vi har en hemmelig bil med, vi skal release, som de har brugt 4 år på at bygge færdig. De er faktisk ikke færdige endnu, og lige om lidt, så skal vi altså afsted. Så det er meget spændt på at se projektet, men det er i hvert fald en bil, I ikke har set før. Hvis I har set den før, så har den ikke været bygget om. Den er bygget fuldstændig om. Den ser helt anderledes. Så virkelig, virkelig fed, fed bil. Det er ikke en Audi, bare rolig. Det er noget helt andet, så det er også lidt spændende. Vi har som altid har vi noget candy floss med, vi har merchandise, vi har stickers, og vi har nogle overraskelser med, som I kan se på standen, så det er, jeg tror, det bliver hammerende fedt. Det, jeg har fået lov til i år sammen med Autoshow, det er, at jeg har fået lov at lave det, man kalder et YouTube-corner. Det var et koncept, jeg tog ned og snakkede med dem om, men det kunne lade sig gøre. De synes, det var rigtig fedt. Så jeg har fundet nogle pladser lige ved siden af mig, hvor der kommer andre YouTubere, så det ikke kun er mig. Og ja, det har selvfølgelig været en udfordring, fordi hvem skal man så have med? Det er jo altid det, man vil gerne have alle sammen med. Det er ikke alle sammen, der kan. Vi har snakket med en masse mennesker, og nogen kan, og nogen kan ikke. Men jeg kan godt løfte sløret over, at Morten Løvenkrantz, han kommer med i hans seje Audi R8. Så kan vi altid diskutere, om den er sejere end min, men det må I selv afgøre. Dammit. Jeg skal lige irritere, om du gør sådan noget der, Morten. Nå, og så kommer Christian Bertelsen i hans super fede Audi RS6. Den her Blue Line, hvor han indsamler til politifolk. Så har vi Steffs Garage. Det var ham, jeg kørte EU-rally med. Den der super seje Ford Mustang jubilæumsmodel, den kommer derover. Han har mange års erfaringer med at udstille biler. Han har haft nogle rigtig seje biler igennem tiden. Så han ved rigtig meget omkring det der. Så har vi BMW Boost Junkie, som kommer over med hans seje lilla BMW, som er jo også totalt lavet om. Virkelig, virkelig en fed bil. Men det stopper slet ikke her, fordi lige over for der, der har vi jo så Snap Nation, som kommer ned med hans biler. Og nu har jeg lige hørt, at BF Lifestyle også kommer derover. Og inde i den store hal, desværre lidt væk fra os andre, der har vi Elgods Garage. Han var der sidste år også, og i år har han altså lavet nogle endnu vildere ting end sidste år. Så det bliver altså virkelig spændende. Og så kommer der selvfølgelig alle de andre, der kommer drifter, alle de der ting, som vi ved kommer til Autoshow. Så I bliver altså nødt til at tage derover og se Autoshow. I år skal I altså være der. Hvis I ikke har været der de andre år, så er det altså i år 2024, at I ser lidt rumpetten og kommer derover og ser, hvad der er, der sker. Fordi det bliver helt sindssygt. Herinde i min garage, der er jeg begyndt at pakke ting. Det er også nede i min kælder. Lad os lige se, hvad det er, jeg har pakket. Her har vi vores foldudbord, og vi har købt et nyt cafébord. Normalt har jeg det der med. Det er lige før, jeg faktisk stadig bedre kan lide det der, fordi det her cafébord, det er altså ret højt. Jeg ved ikke, 110 cm, det er det der ikke. Det skal godt være, at vi ender med at tage det gamle med alligevel. Så har vi vores telt, og vi har også et nyt telt, vi ikke tager med. Så der er lidt forskelligt her, ikke? Her har vi vores klistermærteproduktion og hvad hedder det, klister til t-shirt, vi skal lave. Og så har vi lavet en masse forskellige ting, vi kan sætte op på standen forskellige steder. Så har vi nogle custom-mærker til nogle af vores samarbejdspartnere. De skal bruge lidt større Drive Meetups klistermærker. Så det har vi også med. Så har vi printet meget. Vi har nogle roll-ups. Vi skal ikke have vin med, bare roligt. Og så har vi altså en hel masse laminatpapir, vi har købt hjem, fordi jeg troede, jeg skulle bruge meget mere, end jeg egentlig skulle. Klistermærker er også klar. Så der sker meget. Hernede i kælderen, der har vi tøj liggende. Vi har vores fjernsyn. Vi har nogle strips og en Dry Meetup t-shirt, der er færdiglavet. Så har vi kasser med tøj og kasser med tøj der. Vi har vores Lego. Så har vi alle vores visitkort og sådan nogle ting, vi skal have med der. Vi har vores flag. Vi har caps liggende dernede. Vi har lavet nogle t-shirt til Christian Bertelsen, han skal bruge. Vi har nogle roll-up, og så har vi nogle af de her store banner med Dry Meetups, så en skraldespand, og så ledninger, og lidt slikpinde har vi alligevel valgt at tage med, og så en masse ledninger, elektronik og sådan nogle forskellige ting hernede. Og så har vi vores varmepresser og sådan ting. Vi har lavet sindssygt mange klistermærker, så det er vi også klar. Så her er noget af det, som vi skal have med, men kun noget af det. I dag er det søndag, og på fredag er det altså, vi tager til Autoshow. Jeg har lige været nede og hente et cafébord. I har skraldet sammen med nogle ledninger. Jeg ved simpelthen ikke, hvad med mig og ledninger og stikdåser. Jeg købte også sidste år
Ja, og stikdåser købte jeg sidste år, og forrige år lavede jeg nogle lange ledninger, jeg skal bruge. Og jeg kan simpelthen ikke finde dem, jeg ved simpelthen ikke. Jeg mistede også en Volop sidste år, jeg tror, jeg har glemt på Autoshow eller over i messecentret. Anyway, nu tager jeg ned og henter nogle nye. De er heldigvis ikke så dyre i halv skrald, og hvis de kun holder én gang, så er det fint nok ikke at give for meget for det. Så det er fint nok. Så får vi lige styr på det også. I år har jeg jo lavet en masse checklister, sådan at jeg kan huske det hele. Så hvis jeg nu skal med næste år eller de andre år, så bliver det endnu nemmere for mig, fordi så har jeg allerede lister for, hvad det er, jeg skal huske. En af de ting, jeg har gjort bedre i år, det er, at jeg har lavet checklister, så hvis jeg skal med til næste år, så bliver det noget nemmere for mig at holde styr på, på alle de forskellige ting, jeg skal have styr på, inden jeg skal til messe. Ikke lige sidder bare Autoshow, men sådan helt generelt. Ved du jo godt, at både Kevin Magnussen og Stender kommer derover, og Vlado kommer derover igen, og nogle andre politifolk kommer over, udover Christian Bertelsen. Så der sker rigtig meget. Altså, jeg kan ikke engang huske alle de ting, jeg har læst, der sker på Autoshow i år. Det bliver altså sindssygt spændende. Jeg ved sgu ikke, at der er nogen, der vil købe en udspag. Jeg får faktisk aldrig nogensinde brugt den her mere. Den står bare med varme på. Alt for dyrt. Nå, det må jeg lige finde ud af. Så har vi Audi'en holdende her jo. Og ja, den skal selvfølgelig vaskes, men det venter vi altså med, til vi er derovre. Så vasker vi den. Det skal godt være at gøre det inden, så den er forvasket. Her har vi Supra'en. Har flere, der spurgt, tager du Supra'en med? Og det vil jeg gerne. Rent økonomisk, der er jeg altså lidt begrænset. Så jeg valgte at tage en anden bil med i år, hvor jeg ikke holder udgifterne til at få den derover. Men det kan godt være til næste år, fordi så mange har spurgt efterhånden, om I kan få lov at se den her Supra. Der er ingen, der tror på, at snart den er ægte. Fordi der er kun snakket så meget, og jeg har kun kørt i den til... Ja, det år, hvor jeg til Tistrup Auto, det er 2 år siden, ikke? 3 år siden. Det er der, den sidste har været ude at køre. Men den kører fint, og den fejler ikke noget. Jeg passer også godt på den, så det kan godt være i fremtiden. Men i år bliver det altså... Så bliver det R8'eren her i det her EU-spæk. Med hvordan den ser ud. Og det er også vildt nok. Her er den rute, vi kører af. Der er nogle enkelte klistermærker, der er faldet af, men det gør ikke så meget. Den er stadigvæk super fed. Og i år har jeg ikke været til nogen meetup lige op til, så den er ikke gået stykker i år for en gang skyld. Til gengæld er skaden fra sidste år stadigvæk. Den er stadig ikke styr på, det er lidt nederen. Så vi håber selvfølgelig, at den går i stykker, ligesom da vi kom for 2 år siden. Så vi håber, at i år der kører den uden problemer, der sker ikke noget. Det vil jeg være glad for. Så slår det mig lige. Jeg mangler faktisk at finde min havestol med flyboy med en logo på. Så dem skal jeg også lige have fundet, så vi kan få dem med. De skal faktisk nok rengøres. Mine 3 stole herude i mit haveskur. Men det er dem her, hvor der står flyboy med en på. Dem tager jeg sgu lige og vasker med det samme, fordi så ser de pæne ud. Ikke? Det er måske lige voldsomt nok at gøre det på den her måde. Men det var lige noget sæbe, jeg har fået for bilvask nu. Så de er også klar til at se med på Autoshow. Det er uden deres havestol, men de er meget gode at sidde i, når man ikke har noget andet. Ikke? Jeg ved ikke, om I kan huske et år, der havde vi også jetskien med, men den står her. Den har nærmest lige været ude at sejle i. Og så regner det, så kommer der altså vand ned i den igen. Gør ikke noget. Men det er virkelig fedt legetøj for dem, der har råd. Jeg har sat den til salg, og det har jeg altså, fordi at jeg har ikke tid til alle de projekter. Jeg har altså også 2 knaller stående derovre. Jeg har alt for meget. Og en bil, der skal laves rust på. Så derfor har jeg altså valgt at prøve at sætte den til salg. Bliver den solgt. Ellers så beholder vi den. Men altså, vi har så meget efterhånden. Ja, dry meetups. For eksempel om lørdagen, så kommer rullemanden over på min stand, som er med i dry meetups. Han ved alt om at lave lovlige meetups. Hvis I vil snakke med ham og mødes med ham, så kan I jo komme forbi og sige hej. Det er også ham fra Race for Livet, der har kæmpet for, at der er alt det her street race, det kan blive lovligt og sådan ting. Så han er super interessant. Så derfor så kan I jo lige komme forbi og sige hej til ham også. Så spørger du sikkert dig selv, hvordan kan jeg vinde 2 billetter? Det kan du ved at skrive giveaway hernede i kommentarfeltet. Så trækker vi lod. Det gør vi nok allerede tirsdag, senest onsdag, så vi kan nå at sende billetterne afsted til vinderen. Det er meget vigtigt, at du subscriber til kanalen, og du har givet den her like, fordi vi trækker altså kun lod mellem dem, der rent faktisk er subscriber til kanalen. Vi er benhårde, det bliver vi simpelthen nødt til. Men sådan er det altså, så... Skriv giveaway hernede, så kan I deltage. Måske vinder I lige 2 gratis billetter til at få adgang til Autoshow hele weekenden. Det går da lidt sejt, hvis I gerne vil derover. Og det vil I jo gerne, ikke? Skulle da rigtigt, ja. Jeg tror, Jason Watt kommer også derover. Altså, hvem kommer nærmest ikke derover? Kunne du tænke dig at gå glip af alt det her? Nej, vel? Så se lige at komme afsted.
I ved godt, hvornår det er. Der er ikke så meget andet at sige, end se nu bare komme til Autoshow den 17. og 18. august her 2024. Hvis du ser den her video om mange år, så kommer du nok til at se en anden video om, hvad du rent faktisk har gået glip af. Så guys, vi ses derovre. Det er altså et sted, I vil være i år, fordi det bliver rigtig sindssygt. På gensyn på næste video, og hvis det er, at du ikke så Autoshow-videoen fra 2023 sidste år, så gå ind og se den her, så kan du se, hvordan det så ud, og så bare regn med, at det bliver måske 4.000 gange vildere i år. Vi ses på næste video. Ind og se video.